Hej, mit navn er Mustafa Yama. Jeg er 27 år og kommer fra Somalia. Jeg var i sin tid med til at starte Ungforum sammen med 19 andre somalier. 2 medarbejdere fra kommunen opsøgte os i 2001 på de skoler, som vi gik på. Baggrunden var, at kriminaliteten blandt de unge somalier var høj. I 2004 blev Ungforum officielt et projekt med støtte fra Aarhus Kommune og Integrationsministeriet. I projektperioden arbejdede vi i 3 boligområder i Aarhus V, men i dag arbejder vi primært kun i Gellerup Parken. Hvor behovet for vores indsats er størst. Og på det tidspunkt var der ingen initiativtager for de unge. Så vi tog godt imod dem og begyndte at holde møde med dem. Vi blev enige om at starte et pilotprojekt sammen. Derefter begyndte vi at gå på opsøgende i de bydele, hvor de unge færdes og skabte kontakt med dem. Mange af dem kendte vi på en eller anden måde igennem vores fællesskab. Mødet med de unge resulterede i, at vi på de unges opfordring startede ud med fodboldaktiviteter. Og derefter skabte vi et ungdomsnetværk, som også hjælper hinanden uden for banen. I starten var vi som nævnt kun unge fra Somalia, men i 2004 besluttede vi os for at udvide gruppen med andre nationaliteter fra området. Vi fik fat i en gruppe arabiske og tyrkiske drenge, som vi inviterede på en studietur til Stockholm i Sverige, hvor vi lærte hinanden bedre at kende. Efter at vi var kommet hjem, begyndte vi alle at arbejde sammen i Unge for Unge på tværs af nationaliteter. Oven på succesen med at inddrage de arabiske og tyrkiske drenge, besluttede vi endnu en gang i 2006 at udvide gruppen, denne gang med piger. Vi brugte igen samme metode med at tage på ture, som denne gang gik til Vestjylland, hvor vi lagde vægt på teambuilding og samarbejde på tværs af køn.